Er du snart færdig? Det er hjælp. Klokken er 18 nu, tror jeg. Jo, 18! Skynd dig! Jeg skynder! Vi skal også være begyndt til 14. Hvad? Ja, klokken 14. Sådan. Skynd dig nu! God aften. Det der 14-nyhederne, der begynder klokken 18. Godt. Vi skal i dag snakke om teknologi. Teknologi. Og apropos teknologi, så har forskerne fundet ud af, at spillekonsollen, den er meget, meget eftertragtet. Og vi vil finde ud af, hvad for en, der er mest eftertragtet. Og derfor har vi fået Anders Nørdepus til at komme herind i studiet. Han kommer her. Til 1 og til 2. Eller til 1 og til 2. Ja. Hvordan vil du præsentere det? Men altså, jeg vil vise et søjlediagram, jeg har arbejdet på. Jeg har spurgt 30 mennesker, så det kan jeg lige vise her. Som I kan se, er der 14, der har smartphones, ud af dem, vi har spurgt. Det er et højt tal, jeg mente 19. Det er et højt tal forhold til det danske kultur. Dem, der har en Wii er begyndt at blive meget populært, men der er kun 5, der har det. PS3 er rigtig populært på grund af deres fri internetadgang, så de har fået 13. Så er der PS2, som der er gamle kontrol. PS3 er efterfølgeren på PS2 og PS1. Og den er så fået 7, der har den. Og så er der jo vores kære Xbox. Xbox har desværre kun 3. Det var alt herfra. Hej hej. Ja, vi ses. Ja, nu skal vi over til en anden person, som hedder chatministeren. Ja. Eller faktisk hedder han Niels. Jeg sagde Niels, ikke Niels. Ja, han sagde Niels. Det var Niels. Det var Niels. Bare hør efter en anden gang, ikke? Ja, okay. Godt. Så, nu kommer han. Han der. Niels Fingerstrong. Siden du chatter så meget. Det var Jeg tror rent faktisk, han blev sådan. Vi stikker ikke til ham. Chatter til ham. Jamen hej. Nu, det var ikke den velkommen til at regne med, men det er også bare gas. Nå, Niels, hvordan vil du præsentere det? Jamen altså, jeg vil præsentere det ved, at jeg har lavet et tøjdiagram. Et tøjdiagram? Endnu et. Og det vil jeg så lige vise. Altså det her, det er jo så på grund af sms'er. Og hvor mange de sender om dagen, de forskellige mennesker. Men som I kan se, så er 0 og 5, de sender 4 sms'er om dagen. Og så 5 til 10 sms'er om dagen, det er 5, der gør det. Og så er der 10 til 20, det er der 5, der gør. Det er et godt tal, men ja. Og så er der 20 til 50, det er der 6, der gør. Og så er der så 50 til 100. Ja, det er der 8, der gør. Det er et stort tal, men så til 100 til 500. Ja, der er helt 9. Det er altså derfor. Ja, tak til dig. Og vi ses. Og ja, tak for i dag. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Okay. Nu er det tid. Der. Det er breaking news. Wow, breaking news. Ja, det er fordi vi har fået personen fra Glamsbjerg Fri og Efterskole i studiet, som har været på Facebook uafbrudt i 24 timer. 24 timer? Ja, han kommer her. Hej. Ja, sådan der. Du har så været på Facebook i 24 timer. Det er fandme rart. Hvordan holder man sig vågen i 24 timer, når man bare er på Facebook?
Jeg får mange beskeder, så det bibler og brandler jo, altså. Hvad siger der? Man kan sige, at du får nærmest plikkelæg. Jeg har lavet et skjolddiagram over dem, der er herinde. Af vores skole. Jeg spurgte 30 mennesker. Okay, du har også søjlediagram. Ja, jeg er skjolddiagram. Jeg vil sige, at dem, der er et time, en 0 timer til 1 time, er der 10 af det. Og som I kan se, så er der 1 time til 2 timer, og 3 til 10. Det synes jeg godt. Det er 10, der gør. Og så 3 til 5, det er der 9, der gør. Og så er der 5 til 10, det er der 6, der gør. Så er der 10 til 24, det er der 3, der gør. Og her er en af dem. Ja, tak for det. Og hvad er det så? Spændende søjlediagram. Ja, det må vi nok have lov at sige. Så, nu skal vi til noget helt andet, som faktisk ikke er så anderledes. Vi skal ringe op til tid, altså opringninger på en dag, ministeren. Ja. Der får vi mobilen ind her, det kan vi se. Ja, mobilen. Og vi ringer ham op nu. Jeg trykker. Det blev vist lige dårligt mange uger. Lad os håbe, det var ham. Cut! Hej, det er Lasse. Hej, det er os. Og du er åbenbart ikke kommet herind, selvom at vi aftalte, at du skulle være her. Ja, men altså, jeg skulle lige fodre Pussy. Pussy. Hvem er Pussy? Det er med kaninen. Okay, han holder kanin. Ja. Men vi vil bare lige sige, at du skal skynde dig herinde. Ja, jeg skynder mig. Hej. Mit navn er Lasse. Lasse Skovgaard. Ja, hej. Au. Okay, men det er fordi, at vi vil gerne sådan høre, hvor mange gange de ringer de unge på efterskolen. Ja, det er egentlig rimelig sjovt at spørge, husk det fordi det er slips. Ja, det er egentlig lidt sjovt at spørge, fordi jeg har først lavet et søjlediagram. Jeg har spurgt 30 mennesker. Et søjlediagram? Ja. Endnu et? Jeg henter lige. Slet ikke forventet. Ja, men så kan vi se, hvor meget folk de ringer. Hold kæft, jeg bruger mand. Hold kæft, ja. Dem, der ringer 0 til 2 timer om dagen, det er der faktisk 14, der gør. Det er et stort tal. Men så dem, der ringer 2 til 5 timer eller gange, kan ikke lige huske, hvad det er. Ej, det er gange. Det er 10, der gør det. Og så er det 5 til 10, der gør det. Det er 7, der gør det. Så det er 7 til 20. Det er der 14, der gør. Eller nej, det er faktisk bare 4, men okay. Og så 20 til 50 gange. Det er ikke nogen gang. Det var ikke nogen gang. Ja, hej og tak. Ja, tak. Det var rigtig godt. Nu skal vi finde den gamle knæ frem. Ham der sådan PC-ministeren. PC-minister. Tid på PC. På PC. Nu er det tid til PC. Hej. Det er... Hej, mand. Ja, hej man. Det er... Du kan godt kalde mig nørd. Vi ved jo, du har en PhD i nørd. En Ph.D.C. Nå, ja. Jeg har lavet et søjlediagram Med hvor mange, der bruger tid på PC om dagen. Ja. Det er lagt op i timer, og jeg spurgte 30 mennesker, så det vil jeg lige fortælle på en kamera. Det lyder så godt. Hej mor. Dem, der bruger 1-2 timer om dagen på PC, det er der 14, der gør. Dem, der bruger 2-5 timer, det er der 13, der gør. Så dem, der bruger 5-6 timer, det er der 5, der gør. Så dem, der bruger 10
til 24. Det er 3, der gør. Vi ses. Ja. Nu skal vi over til vejret. Ja. Med mig. Til 2. Jo. Og jeg kan sige så meget, at det bliver ikke værd til skibukser. Kun på en Bornholm. Så du har ikke nogen søjlediagram eller noget? Husk ikke kun skitøj på Bornholm. Ja, så er det over til mig. Og jeg styrer sporten. Ja, sporten. Og i dag, eller det var i søndags, eller lørdag, hvor OB taber en kø. Brøndby! Nej. Okay, men i hvert fald, så har OB ikke vundet én kamp i hele forårssæsonen. Hvad sker der for det? Nej, det ved jeg heller ikke. Men de har også solgt Utaka til Kina. Ja, og det var faktisk alt, hvad jeg havde lyst til at sige.